Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depends. Her er vi fat i en super smart bombag, lavet i ruskin, og så er der simpelthen farvet tern på. Rigtig, rigtig smart. Den kan åbnes her med en hægte her, en guldhægte, så man lige kan binde den rundt om livet, hvis man vil det. Men man kan også lave den lang nok, så den kan bruges som en crossover, og den kan sidde herovre foran, eller hænge ned på siden, eller om på ryggen. Så den er altså rigtig smart at have med på tur. Lynlåslomme her. Inde i et stort rum, hvor der er en lynlåslomme inde bagved, så man lige har styr på sine ting. Det er en god idé lige at imprænere tasken med en god ruskinsimprænering og gøre det jævnligt både for at beskytte skind, men også for at pleje den. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.